Hjertelig velkommen. Ja, hjertelig velkommen. Jeg er helt generet. Velkommen til. Velkommen til. Hey, velkommen til. Tak. Velkommen til. Hej med dig. Velkommen til. Velkommen til. Hej. Velkommen til. Jeg tror, det har en rigtig stor betydning, at vi som kommune anerkender de mange dygtige børn og unge og voksne, der er ude og præstere derude. På mange måder så fungerer de som et forbillede for alle os andre og er med til at inspirere flere til at dyrke idræt og også rigtig gerne i en forening. Så jeg tror, det har en stor betydning, at vi ligesom som lokalsamfund anerkender den indsats, der bliver gjort. Er det noget, kommunen vil fortsætte med? Ja, det fortsætter helt bestemt. I år prøver vi det på en lidt anden måde, end vi gjorde tidligere, med at samle børn og voksne. Og det giver en lidt mere større volumen og måske også et lidt anderledes forløb. Så vi prøver noget nyt i år og forsøger løbende at forny os på den måde. Godaften, kære publikum, og rigtig hjertelig velkommen til Horsens Kommunes Idrætspris 2024. Først så skal jeg lige rette en særlig tak til Horsens Rulleskøjteklub, som har kørt rundt her i salen de sidste små 10 minutter. Kommunens Idrætspris 2024, den er baseret på resultater, der er skabt i 2023. I aften, der skal vi her på scenen hylde 34 foreninger, klubber og ca. 270 medaljevindere fra sæsonen 2023. Udover det, så har vi også fornøjelsen at skulle uddele 4 individuelle priser. Årets Talent, Årets Ildsjæl, Årets Bevæger for Livet Forening, samt sluttelig Folkebladets Årets Idrætsnavn, Årets Idrætspræstation. Så alt i alt, en rigtig dejlig aften er der i vente. Men vi skal jo have skudt det hele officielt i gang. Derfor kan jeg nu her på scenen byde rigtig hjertelig velkommen til Horsens Kommunes borgmester. Giv en stor hånd til Peter Sørensen. Tak. Det er for ganske imponerende. Kan vi tage den om? Det vil sgu godt prøve en gang til. Det har aldrig prøvet. Nej, spøg til sige. Hjertelig velkommen alle sammen her i den her fantastiske arena Forum Horsens til vores årlige uddeling af idrætspriser. Jeg vil også sige velkommen til traditionelt og traditionsrigt arrangement, hvor vi får fornøjelsen og ikke mindst æren af at hædre alle vores idrætsudøvere, børn, unge og voksne, som har ydet en meget, meget flot præstation, både mesterskaber eller podieplaceringer i det forløbne sportsår.
Og i år, som de fleste af jer nok har lagt lidt mærke til, der har vi valgt en lidt anderledes model for det her fantastiske engagement end tidligere. Og det betyder, at vi alle sammen, i stedet for at vi har to hold, er her på én gang. Og det er jo alle sammen sportsfolk, som på helt på forskellige niveauer, der har I jo i forskellige idrætsgrene ydet enormt store og stærke præstationer. Og en stor og lige fantastisk flok træner og ledere er her også, som jo er helt afgørende for, at udøverne lykkes med deres sport og ikke mindst deres placeringer. I har alle ydet en helt fantastisk og pragtindsats, men I har også alle sammen ydet et bidrag til et fællesskab i jeres klub eller forening, og sammen med gode venner eller veninder. Personligt så tror jeg rigtig, rigtig meget på sociale fællesskaber, og ikke mindst de seriøse træningstimer, at de skaber masser af livsglæde og indhold i livet. Og det er jo grundlæggende rigtig godt for os mennesker. Og jeg tror mere end nogensinde, at vi har brug for sunde fællesskaber og det fysiske møde. Så derfor er det også rigtig flot, at vi kan møde så mange i aften, og I er i jeres foreninger til daglig og deltager i gode fællesskaber. Men i aften så handler det så om at hylde alle jer atleter, der sidder her på gulvet nu. For I har hver især gjort alt, hvad I kunne for at opnå jeres resultater. I har kæmpet, I har knoklet, og det skal I hyldes for. For den dedikation, I udviser, det er jo ganske enkelt også nøglen til succes. Men absolut lige så vigtigt, så er det at hylde jer og alt det, I har opnået. Lige så vigtigt er rent faktisk at hylde dem, der står om bagved jer. Træner, ledere, bestyrelsesmedlemmer og alle andre ildsjæle, der er med til at få både klubber og foreninger og ikke mindst atleter til at lykkes. Og derfor vil jeg også gerne sende en kæmpe stor tak til alle jer i dag, at I stiller jer til rådighed for de næste generationer, at de kan præstere og opnå flotte resultater. Det er ligesom kommune ekstremt taknemmelig for. Det er atleterne også. Jeg har lige mødt nogle af dem, og de fortæller, at det er meget højt og tydeligt, når jeg møder dem i hvert fald, også når andre møder dem, at de er stolte over alt det, som de frivillige træner, ledere og bestyrelsesmedlemmer gør. Fordi I gør det nemlig muligt for dem at drømme, og som vi ser det i dag, så gør I det også muligt for dem at indfri deres drømme. Og så vil jeg også gerne understrege, at det arbejde, I gør ude i foreningerne og klubberne, det rækker langt, langt ud over medaljer og podieplaceringer. I er nemlig også garant for, at fællesskaberne de blomstrer. De fællesskaber, der er så utrolig vigtige for, at vi alle sammen kan trives og føles som en vigtig del af det lokale samfund, vi færdes i. I som ildsjæle fortjener, og det håber jeg, at nogen vil være med til nu, en kæmpe, kæmpe stor hånd. For uden jer, så er der ingen elite eller bredde idræt i Horsens Kommune. Skal vi ikke give dem en kæmpe hånd? Så går vi tilbage til 2023, hvor alle jer, der skal hyldes her i aften, I vandt medaljer. Det var et helt utroligt godt sportsår, og derfor er vi også rigtig mange. Der er regionale mesterskaber, danske mesterskaber, jyske mesterskaber og verdensmesterskaber. Og derfor skal vi i gang med arrangementet, og derfor vil jeg formentlig overgive ordet til Erik her lige om lidt. Men jeg vil afslutte med at sige, at vi i kommunen stadigvæk vil investere i fysiske anlæg og rammer, men også forsøge at skabe bedre forhold for alle klubberne i Horsens. På trods af, at vi i Danmark er i en lidt særlig situation nu, med inflation, høje priser og en usikker verden, så er det sådan, at vi fortsat investerer og vil investere i hele idræts- og kulturområdet i Horsens Kommune. Og det seneste skud for stammen, det er jo et nyt bassin herovre på den anden side af Forum. 50 meter bassin og et stort, stort kampsportscenter. Og der er flere springgraver og idrætsfaciliteter på vej i kommunen. Tak for ordet, og ordet over til dig, Erik. Tusind tak, Peter.
Vi forventer et show på 2,5 timer, og det kan man jo faktisk godt få ret rundt i hænderne af med alle de medaljetager, vi skal have hyldet i aften. Giv lige en stor hånd til den unge kunstner Jamie Rudenhagen og Helene Egel. Og så skal vi faktisk se i gang med det hele, det drejer sig om. Så derfor skal jeg her på scenen til at overrække priser. Igen se borgmester Peter Sørensen samt formand for Kultur- og Fritidsudvalget Andreas Bosen. Den første klub, vi skal hylde, det er Stensballegård Golfklub. Dansk mester i anden generation i mixrækken. Derfor skal vi se Anna Bensen og René Bensen samt træner Jesper Thorsø. Stensballegård Golfklub. De næste, vi skal hylde, det er Horsens Freja for 2 vundne mesterskaber. Landsmester i hockey i A- og C-rækken. Prismodtagere Mads Pedersen, Michael Lærke, Simone Nielsen, Kasper Nielsen, Nadia Jebsen, Leo Madsen, Nanna Ries, Sabrina Jensen, Lene Pedersen samt Michael Rasmussen. Og selvfølgelig 2 trænere, Carsten Hedegaard og Tina Hedegaard. Mine damer og herrer, Horsens Freja. Det er dansk mester for 3. år i træk i beachhåndbold. Det er HH Elite. Prismodtagere Nana Damgaard, Luca Hede, Smilla Hede, Dikte Sønderskov, Signe Christensen, Mathilde Bisgaard, Anne-Sophie Heilskov, Maria Holm, Cecilie Kær, Josefine Indiane, Maria Jensen, Freja Hauge, Nicoline Skæris, Julia Solsø, Katrine Langfeldt og Frida Ulriksen. Trænere Ronny Boy og Ulrik Holm. Mine damer og herrer, HH Elite. Så er det en noget decimeret trup, de stiller med i aften, men jeg ved, at størstedelen af dem, de er ude at spille kampe for deres respektive hold. Men alligevel, giv lige en stor hånd på vej fra scenen, HH Elite. De næste, vi skal se her, det er Horsens Rulleskøjteklub.
dansk mester i e-sports A, Alberte Dyrbær Lead. Danske mester i showhold, Alberte Dyrbær Lead. Ella Lindholmen Sørensen, Benedikte Timmermann Kelsen, Astrid Islin Bendiksen, Nicoline Guldhammer Vinter, Mathilde Champney og Molly Folke Benstrup. Og dansk mester i show solo, Molly Folke Benstrup. Træner Mie Bigum, Molly Folke Benstrup og Jace Champney. Mine damer og herrer, Horsens Rulleskøjteklub. Så er vi nået til det tidspunkt, hvor vi skal have kåret den første af de fire prisoverrækkelser. Vi skal have kåret årets ildsjæl, og til at introducere prisen, der kommer her fra Folkeoplysningsrådet, Asia Suawi. Tak for det. Der har i år været 7 indstillinger til prisen, og jeg kan roligt sige, at I har ikke gjort det nemt for os. Alle 7 kunne nemlig være blandt de nominerede til prisen, og I fortjener alle en stor anerkendelse for det vigtige arbejde, som vi udfører i hver jeres forening. Men vi har fået til opgave at vælge 3 nominerede. Og de nominerede er Jesper Dejneboli Rasmussen, Egebjerg IF. Den næste nominerede til årets ildsjæl er Julie Østergaard, Horsens Judoklub. Den sidste nominerede til årets ildsjæl er Tove Sørensen, Horsens Svømmeklub. Vinder. Det her det er i mine øjne alle 3 meget værdige personer. Men vinderen af årets ildsjæl er Jesper Dejleboli Rasmussen, Egebjerg IF. Jesper, først og fremmest, stort tillykke med prisen. Hvad betyder den for dig? Jamen, første omgang, så skal den lige svømme ind, tror jeg. Men det er jo egentlig at kigge ud på alle de der unge mennesker, der er herude. Det er jo det er derfor, vi laver det arbejde, vi gør. Så det er jo fedt at se, at der er så mange der her også. Og nu, for tak, så skal vi have en musikalsk underholdning her på scenen. Vi skal nu have fat i Victoria, der er unge musikere fra Horsens på 15 år. Hun går på en talentlinje på Horsens Musikskole, og hun har spillet guitar og sunget, siden hun var 9 år gammel.